blive en stjerne med Selfie Mike. Syng! Party rock is in the house tonight. Lav dine egne fede musikvideoer med Selfie Mike. Hent StarMaker-appen gratis og fyr den af. Vælg mellem tusindvis af fede sange. Syng, optag musikvideo og del med dine venner. Bliv den stjerne, du er med Selfie Mike. Den fås der, hvor du køber legetøj.